kommer. Ja, jeg kommer, skatte. Det er fredag morgen, og jeg har lige snakket med lægen. Jeg har nemlig Ellie hjemme, fordi hun har fået øjenbetændelse. Og det er første gang, hun har det, så jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi lige skal agere i det. Og han vil gerne se os her klokken 10 minutter over 9. Klokken er lidt over 8 lige nu. Og ja, vi har altså ikke nogen bil hjemme. Så jeg har lige ringet til min svigermor, som er så sød og gerne vil komme og hente os, så vi kan komme ind til lægen. Så det, ja, den startede min fredag morgen, altså lige ud. Men ellers så er planen i dag faktisk, at mig og Ellie vil bare have en hjemmedag sammen. Hun kan ikke komme i dagplejen, når hun har øjenbetændelse, og hun er også ud over det sådan lidt småsyg. Så vi prøver at få det bedste ud af det med en lille hygge hjemmedag. Skal du med ud i køkkenet? Ja, vil du være kom? Åh, Tulle. Nej. Humøret fejler ingenting, hva' skat? Åh. Ej, Ellie, ikke pille ved øjnene, vel? Ja, og hvor der morgen finder lige noget at tømme der. Snæsk det. Ej, hvor god, Ellie. Nu kommer lige og sætter dit hår, skat. Jeg har helt glemt at få mit ur på for morgenstunden. Jeg begyndte at gå med det her sportsur, pulsur, løbeur, hvad I vil kalde det. Fordi jeg gerne så ligesom vil holde øje med, hvor mange skridt jeg går i løbet af dagen. Jeg prøver ligesom at have fokus på at forrørt mig en masse de her dage, hvor jeg stadigvæk går hjemme. Sådan. Nå, men jeg tænker, at jeg alligevel får gjort mig lidt klar. Eller hun var ikke lige helt klar til at spise morgenmad endnu, så hun sidder lige og sætter et tablet. Så kunne jeg jo passende lige få gjort mig selv klar, sådan så at jeg ikke skal stresse over det last minute, inden vi skal ud af døren. Ja? Hej med jer. Vi er kommet hjem igen efter en tur ved lægen og en tur på apoteket. Han endte altså med at udskrive en recept på noget antibiotika i form af sådan nogle øjendråber. I form af sådan nogle øjendråber, som hun skal have dryppet i øjnene. Et i hvert øje, to gange dagligt. Udover det, så fik vi lige snakket sådan hendes almen tilstand, eller man skal sige, hun har været meget syg, on and off, så langt tilbage, jeg kan huske. Og i december måned havde hun en lungebetændelse, som hun så fik penicillin for. Og det er som om, det ikke har taget det hele, altså hun hoster stadigvæk lidt. Og han sagde, at det var meget normalt, altså der kan godt stadigvæk sidde noget arvæv tilbage. Men han sagde, at vi kunne prøve at give hende noget astma-medicin. Så han udskrev også en recept på det. Og det var jeg så over på apoteket at hente bagefter, eller jeg ville have over på apoteket at hente det. Jeg hentede øjendrupperne, men de er så åbenbart løbet tør for de der spacer, som er sådan en medicin, skal sidde på, som hun så skal trække vejret igennem. Men dem er de simpelthen bare, ja, de er så svære at stykke op, sagde apotekdamen. Der har været rigtig stor efterspørgsel på de her, så derfor er de rigtig svære at få færdige lige nu. Men så var det, jeg sagde, jeg tror nok, vi har en liggende fra Lærkes tid, fordi hun havde nemlig noget børneastma. Og den har så lige været hjemme at finde. Fordi selve den åbning, som medicinen skal sidde fast på, det må være den her nede. Der er noget med, at den kan være enten mere ovalformet, eller den kan være mere rund. Og det har nemlig noget at gøre med, hvilken slags medicin hun kan få. Fordi der var to slags, som minder om hinanden, sagde hun, men der var lidt prisforskel. Og som regel tager vi bare det billigste. Men ja, selvfølgelig, hvis den så ikke passer på den her åbning, så er vi jo lige vidt. Så vi skulle have den, der passer på. Så det sagde jeg til hende, det går jeg lige hjem og undersøger. Og så får jeg min kæreste til at komme over efter arbejde og hente medicinen. Og så en sidste ting, som jeg lige snakkede med lægen om, det var influenza-vaccine. Fordi da vi egentlig var på vej ud af døren, så kom han lige i tanke om, hey, hun er der forresten 2 år.
Så hun må faktisk godt få den der influenza-vaccine. De har lavet sådan en vaccine til næsen, altså som en sådan næsespray. Så den nåede han faktisk lige at give hende, inden vi kom ud af døren, og så skulle hun have en igen om 4 uger. Og det kunne jo være, sagde han, at det så kunne beskytte hende lidt mod nogle af de her infektioner, som hun i hvert fald tager mega hurtigt til sig. Så vi endte faktisk med at få sådan en styr på, eller komme igennem 3 forskellige ting inden ved lægen. Min arm, den begynder at gå ondt at stå og holde kameraet. Men det var rigtig dejligt lige at få snakket om de her ting, og jeg tænker, nu prøver vi det her med det astma-medicin, se om det kan gøre en forskel. Fordi selvfølgelig er det træls, hun skal blive ved med at gå og hoste, som hun gør. Altså, hun er ikke sådan almen generet af det. Hun har det skide godt, og lige nu, selvom hun også er syg med øjenbetændelse, altså hun er i så godt humør, så glad, og så der er i hvert fald ikke noget der. Men selvfølgelig er det træls, at hun skal blive ved med at gå og være syg og blive hjemsendt fra dagpleje, fordi det kan vi jo ikke få en hverdag til at fungere på, og det skal hun heller ikke. Så det var rart lige at forvente de her ting med lægen. Men nu er vi altså kommet hjem, og jeg har nok at gå i gang med. Jeg har for det første en masse vasketøj i gang. Jeg har en masse, der skal ligge sammen. Her noget kogevask, som jeg fik vasket her i går aftes. Og hernede i gangen, så har jeg alt muligt almindelig 30 graders vask, som jeg skal have ordnet i dag. Og der ligger også lidt nede i soveværelset. Jeg fik faktisk givet det meste af huset en ordentlig gang rengøring i går, inden vi fik besøg af mine svigerforældre. De var nemlig at spise aftensmad i går aftes. Så i går eftermiddag fik jeg gjort rent i stort set hele huset, og det var super dejligt. Men nu er jeg så gået videre til næste projekt, som hedder vasketøj. Hvad så, skat? Ellie, hun sidder bare lige herovre og ser lidt tablet. Hænger. Gør du ikke? Jeg tænker, at jeg lige sådan prøver at give hende de der øjendråber. Hun skal jo have dem 2 gange om dagen, så jeg tænker, det vil være passende, at jeg gav hende den ene gang nu her, og så kunne hun få igen i aften. Så det vil ligesom, jeg kan finde ud af, at jeg er ikke skidegod til det der med øjendråber. Det har jeg ikke gjort så meget i. Jeg har selv kontaktlinser, så jeg er sådan vant til ligesom at stå og fingrere lidt i min egen øjne. Men det der med sådan at skulle dryppe noget i øjnene, det er jeg ikke sådan skidegod til. Så det må jeg lige se, om jeg kan finde ud af. Og jeg tror heller ikke, at Ellie hun bliver skideglad for mig, når jeg begynder at putte noget i øjnene på hende. Jeg vil i hvert fald lige hurtigt læse lidt om, hvad der står i instruktionen. Der skal jo nok stå lidt om, hvordan man skal gøre det. Skal du lige have sprittet fingre? Sådan, ja. Mor skal også lige låne. Må låne? Hallo, fister. Fusidinsyre. Fusidinsyre. Fusidinsyre er et antibiotikum til brug i øjnene. Det virker i starten bakteriehæmmende, men efterhånden også bakteriedræbende. Bum bum bum. Graviditet og amning, det er ikke så relevant for dig, Ali. Sådan skal du bruge fusidinsyre. Ved at trække i det nederste øjenlåg, kan du dryppe 1 dråbe fusidinsyre ned i øjensækken, uden at tuben spids rører øjet eller dets omgivelser. Okay. Og så skat, vi skal lige have dem her i øjnene. Nej. Jo. Kan du ligge der? Sådan. Jo. Kan du ligge der? Nej. Ellie, jo. Kom her. Kan du ligge sådan der? Nej, kan du ligge der? Nej. Jo, skat. Det var godt nok ikke skide nemt, og jeg er bestemt heller ikke sikker på, at jeg fik det givet ordentligt. Det må vi lige prøve, og se om vi kan gøre bedre igen næste gang. Der har jeg forhåbentlig også lidt hjælp af Niels. Jeg overvejede faktisk lidt at tjekke, om vi har, hvad vi skal bruge til at bage nogle fastelavnsboller. Vi var lige inde og sige hej til Niels ind på arbejde, da vi havde været på apoteket. Og de havde jo selvfølgelig fastelavnsboller derinde. Så der blev jeg altså lige en lille smule fristet. Og overveje, om vi måske skulle lave nogle fastelavnsboller herhjemme i dag. Så jeg vil lige se, om jeg ikke kunne finde en opskrift på det, og tjekke, om vi har det, vi skal bruge. Og så kunne vi bage nogle fastelavnsboller i dag, Ellie og jeg. Det synes jeg kunne være lidt hyggeligt. Det er altså bare ikke sjovt, at du skal blive ved med at være så syg, hva'? Godt, du er i så godt humør, ikke? Njam. Så jeg har lige fået sat en vask over, og jeg har fået lavet en indkøbsseddel med, hvad vi mangler til at lave fastelavnsboller. Så nu vil jeg se, om jeg kan lukke hende herovre med ud på en lille gåtur. Vil du med mor op i brusen og handle, Ali? Ja. Ja. Yeah.
Det er godt. Hvad? Skal du rydde op lige? Så er jeg vist ikke i tvivl om, at hun er mit barn, hva'? Ej, hvor er du dygtig. Det er du da helt styr på. Skal du tage en af dem der? Den der nu. Ej, hvor er du dygtig. Skal jeg hjælpe dig? Nej. Sådan, det var flot. Sådan. Au, der har jeg kiksene. Ja. Se her, skat. Vil du have lidt saftevand? Ja. Yeah. Værsgo, Ellie. Åh, har du spist en hel banan? Hvor er du god, Ellie? Mor, mor. Mor, sidde her lidt. Vi er altså kommet tilbage fra brusen. Vi fik handlet det ind, vi manglede til at få lavet fastelavnsboller. Vi manglede faktisk næsten det hele. Og ja, jeg er hende, moren, der vælger de sunde alternativer. Jeg har givet Ellie nogle kiks. Og så har hun lige fået en banan. Klokken er 20 minutter over 12, og egentlig så er det jo frokosttid nu. Men vi kører altså totalt forskudt tidsplan, når vi sådan er hjemme og syge. Og nu gik det hele lidt stærkt her i morges, så ja, hun fik heller ikke morgenmad, inden vi kom ind til lægen. Ja, hun fik først noget at spise, da vi lige var over i Kvickly og snakkede med Nils. Så fik hun en bolle, ja, og så nu snakker hun lige på lidt banan og kiks. Så tror jeg simpelthen bare, hun kommer ud og sover bagefter. Hun er virkelig ved at være mør. Heldigvis er hun i godt humør lige nu, men hun var godt nok... lige inden vi skulle ud og gå, der var jeg lidt i tvivl, om vi skulle, ja, om vi skulle tage ud og gå. For der var hun godt nok bare pyllet og træt. Men det gik rigtig fint på gåturen. Det var rart at få noget luft. Men jeg kan også godt mærke nu her, hvor vi er kommet hjem igen, at jeg lige har brug for at få noget ro på, fordi det har været... Det har været sådan lidt en hektisk morgen, så ja, jeg er også ved at være lidt brugt nu, og jeg har bunker af vasketøj, der venter på mig, men jeg har det sådan lige nu. Skal jeg bare lige have lov til at sætte mig ned og nyde en kop te, og bare lige trække vejret lidt. Hvordan er det, du sidder, Ellie? Sidder du godt? Ja. Ja. Ved du, vi skal lige have tørret den næse igen. Kan vi lige pusse næsen? Ja. Ja. Skal du stå herhenne? Ja. Der. Så ja, det var meget dejligt, at jeg lige huskede at få købt dem, sådan så vi ikke slider på næsen alt for meget. Men nu vil jeg altså sætte mig ned og nyde min kop te, og så vil jeg lige sætte noget på fjernsynet, tror jeg, så jeg lige kan koble lidt af. Ej, nu skal jeg tørre næse igen, skal jeg. Klokken er blevet 1:30 cirka, og Ellie, hun mangler stadigvæk at komme ud og sove. Men altså, det er fint nok. Det gør ikke noget, hun først kommer lidt senere ud i dag. Fordi jeg har nemlig et telefonmøde med min studievejleder her 2:30. Hvor ja, hun jo gerne skulle sove. Så det passer mig fint nok, at hun først kommer ud nu her. Men jeg kan godt mærke, at jeg trænger til snart at få slappet sådan ordentligt af. Vi har lige siddet i sofaen og set lidt serie og prøvet at slappe lidt af, men jeg synes godt nok, det er svært, fordi hun kræver jo selvfølgelig hele tiden mit opmærksomhed. Jeg synes godt nok, vi har været på lige siden i morges, så nu trænger jeg snart til også lige at få en time for mig selv. Spiller du bold, Ellie? Ja, hvor er du god? Jeg har lige lavet mig noget frokost. Vi har nogle rester fra HelloFresh. Så ja, det har jeg lige varmet, så det vil jeg lige skynde mig at spise. Og så vil jeg få smidt Ellie ud i barnevognen.
Og så håber jeg lige kan nå at sætte mig ned og lige samle tankerne, inden jeg skal have møde med min studievejleder.